Hej. I den her video går jeg lidt mere i detaljen omkring yderligere opsætningsmulighed i din standard mobilplan i integration til Business Central. Vi var i den forgangne video igennem den assisterede opsætning med en masse generel opsætning, man skal have lavet. Nu prøver vi lige at tage et lille spadestik dybere i nogle mere helt brugerspecifikke valg, du kan tage omkring, hvordan skal den her integration ligesom gøre med bogføring og synkronisering og så videre. Og som et catchphrase efterhånden er blevet, ned Business Central og kig lidt på det. Vi har det samme regnskab, som vi startede ud med, og hvis vi går op i vores menu her mobilplan, vi har været igennem opsætningen, men vi kan stadigvæk gå ind i den specifikke opsætningsside her. Og nu skal vi se, jeg gør lige sådan her, så den redigerbar og folder den lidt ud. Her har vi lidt forskelligt, og grundlæggende er det meste af det udfyldt i forhold til den assisterede opsætning, som vi var igennem tidligere. Jeg kan aktivere det, aktivere modul, hvis det er det, jeg har behov for, osv. Nogle af de skabeloner og klader osv., vi har sat op, jamen det ligger også allerede her, så jeg kan altid også gå herind og ændre det, hvis jeg senere hen finder ud af, nu skal det være en anden klade, det foregår i, eller et eller andet. Jeg kan gå op og definere om integrationen, alle det her data, den får, for den får meget data, rigtig mange tidsregistreringer og vareregistreringer fra din mobilplan. Jamen når den er færdig med at bogføre det i Business Central, skal den slette det som arkiv, skal den ikke, osv. Hvor mange gange må den behandle data? Lad os sige, der er et eller andet data, der er fejlbehæftet og ikke kan oprettes. Jamen hvor mange gange må integrationen, eksempelvis hver 5. minut, forsøge at genoprette den her, altså prøve igen. 10 gange, 100 gange, det kan man også definere. Det handler jo om, at kørslen ikke skal stå og blive uhensigtsmæssigt stor også. Så kan vi definere lidt omkring, jamen vil vi anvende standard kostpriser til tidsregistrering i vores Business Central, eller vil vi bare have den lønsats, vi får fra mobilplan, eller har vi en masse salgsprisopsætning omkring ressourcer, varer, kunder osv. inde i Business Central, jamen så slår vi måske mere den her til, og bare udnytter det, du allerede har i Business Central i dag, fordi den måske har nogle bedre styringsværktøjer til rabat og priser. Det kunne også være det samme tilfælde på vareregistreringen, jamen så definerer man sådan set det. Hernede, der er nogle forskellige småting, det er der ingen grund til at gå i de store detaljer med. Og vi kan også altid sætte op, om du i mobilplan udnytter, at brugeren ude i appen kan stå og sige, okay, jeg har det her materiale, jeg bruger, jeg giver lige en rabat på registreringen herude. Hvis de gør det, så kan vi godt matte det op og udnytte det i Business Central og bogføre den med den tilsvarende rabat salgsmæssigt. Ydermere, så er der lidt omkring nogle felter, hvor vi ønsker at sende BC's projektnummer tilbage til mobilplan, så man ligesom har den samlede helhed om, hvad er det for nogle numre, nogle sagsnumre, projektnumre, man kører med. Så sætter man det op. Vi kan sætte lidt op, at du hele tiden over i mobilplan kan se, hvad er status på sagen inde i Business Central. Er den åben lukket? Tilsvarende kan du i BC også altid se, hvad er den over i mobilplan. Er man færdig med at arbejde på den? Osv. Godt. Og så er der lidt omkring et lønnummer i forhold til noget mapning af ressourcer. Det tager vi også senere. Noget af det interessante ligger også heroppe. Hvis du har sat den op, og du grundlæggende er klar til at sige, at jeg synkroniserer mit data, så klikker du på synkronisere nu. Det vil nok primært være i testregi, altså en manuel engangssynkronisering i den korrekte datamæssige rækkefølge. Så gør du det. Ellers kan du i forbindelse gå herop igen og sige, okay, jeg vil lige teste forbindelsen igen, som vi gjorde det i kapitlet før. Kan du også gøre. Så har du dine indstillinger, du kan gå ind og ændre API-brugeren, hvis der nu skulle være nogle ting til den. Vi kan gå i synkroniseringsindstillinger, som vi kan se her. Jeg kan gå ind og sige, jamen jeg har fundet ud af, at jeg skal ikke have tidsregistreringer med alligevel, så slår jeg det fra. Jeg kan sætte en forsinkelse på mine tidsvareregistreringer eksempelvis, hvis, for der sker nogle gange, at folk er lidt for hurtige til at godkende det måske over i mobilplanen. Det er sket. Jamen det kan være, at jeg ikke gider hente vareregistreringer hver 5. minut, som mit masterdata ellers farer frem og tilbage, for det skal jeg bruge. Men vareregistreringer en gang i døgnet, fint, så sætter du sådan set bare det op. Vi kan gå op og sætte synkroniseringstider op. Vi kan nulstille hele integrationen, særligt vigtigt i testregi. Og vi kan også gå ned på og kigge lidt på den her opgavekø.
i kapitlet før snakket om, at man laver det, der hedder en opgavekø, som ligger og synkroniserer dit data. Og de her opgavekøer kan helt standard gå i fejl og stoppe, og det er der ikke nogen standardadvisering omkring. Så det kan man slå til herinde, at jeg vil godt have en advisering. Nu tror jeg ikke lige, jeg har fået aktiveret opgavekøen, kan jeg se, men den vil ligge hernede, og så kan jeg sætte op, jeg skal have en mail, hvis den opgavekø, der ligger og synkroniserer mellem de her to systemer, hvis den rammer en fejl og stopper, og skal genstartes af en bruger, så får jeg lige en mail på det. Så sætter man sådan set bare det op. Det er grundlæggende det, du vil kunne inde på dit opsætningsbillede efterfølgende, når du vil altid kunne rette det. En vigtig ting at nævne hernede omkring specifikke indstillinger er, det er en standard integration, du kigger på her. Men nogle kunder får lavet noget funktionalitet inde i mobilplan, der skal gøre noget bestemt. De får lavet nogle nye felter eller bruger mobilplan på en anden måde. Nogle bruger måske også Business Central lidt forskelligt. Så fra tid til anden sker det, at man oven på integrationen ønsker en lille drejning af, jamen lige præcis hos os gør vi sådan, og så må det her godt være det, der sker. Det kan vi oftest også løse, og de her små ting, vi må bygge til, eksempelvis lige præcis der, jamen dem bygger vi bare ind, og så ligger de hernede under hvad skal man sige, integrationen som helhed, så det ser ud som rent standard, så bygger vi det ned her. Så det er jo selvfølgelig en standard integration, men du kan opleve, at du vil en masse ekstra ting, og du laver nogle nye funktionaliteter, eller mobilplan udvikler noget til dig, jamen så er der ikke de store problemer i det, fordi vi kan ret hurtigt mappe op til de her felter, du måtte have fundet på at have i din mobilplan. Så er det simpelthen bare en lille udvikling, vi lægger ovenpå på din ellers standard integration. Så de her behov, dem lytter vi meget gerne til og finder rigtig gode løsninger på.